så begynder jeg nemlig at glide herover. Åh nej. Over mod jer. Shit. Og I er forestillet nogle form for jordtotter med græs på, der stikker op af isen. Ja, og der er en, der ikke har slukket sin mobil til showoptagelsen. Det er en, der er meget arrogant omkring det også. Ah, jeg lader den ringe ud, det er hemmeligt nummer. Jeg tror ikke på det fis. Den kom der, tasken, ja. Du havde bare lagt tasken op på bagerste række og tænkt, jeg sætter mig på hårdeste. Så ligger din jakke derovre og sko derude. Og her. Det er fedt, du bare bliver siddende med telefonen også. Nå, det var da spændende. Ja. Ja, men det, du skal ikke sige undskyld, du har bare ødelagt hele optagelsen. Altså. Er du klar over, hvor meget det kræver at komme ind i sådan en historie der? Hvor, altså, det kan ikke bare, jeg kan ikke bare lige genskabe det. Det kræver sindssygt meget momentum. Jeg har bygget altså 40 minutters momentum op til at kunne lave lige præcis den her historie her. Og så ringer din fucking telefon. Det er vodka, bare rolig. Du kan også se, nu kan vi heller klippe ind i den igen, fordi nu er der mindre vodka, ikke? Og mikrofonstativet stod jo ikke sådan før, vel? Så klipper man lige pludselig, så sådan, nå, mikrofonstativet ligger nede nu. Nå, men det var bare Jakob, der havde et nervesombrud på scenen, så... Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så arrogant med det her mikrofonstativ. Jeg har ikke råd til at købe nyt. Ja. Jamen, det var nogle jordtotter herovre. Jamen altså, så sker der det, at... Det er også sådan lidt bittersødt, at man får en større applaus af at forlade scenen, end jeg har fået i hele showet.